Det er vigtigt, at du køber kemifrit, aspartamfrit, og du generelt får indtaget rene og kemifri produkter. Og hvis du har lyst til det, så kan du få min kemifri produktliste. Jeg smider linken nedenfor her i beskrivelsen og i kommentarfeltet, og så kan du altså gå ind og finde den. Så kan du handle ind ud fra den liste, og der er en del produkter i hvert fald, du kan gå ind og finde. Og husk altid at læse varedeklarationen på de produkter, du køber og indtager. Så det er vigtigt, at du er opmærksom på, om det egentlig er aspartam i det, du spiser, eller om der ikke er. Og så altid undgå aspartam, som du ved, at jeg altid vil sige. Så viden er magt. Så hold øje med, hvad der er i, så du kan leve sundt. Og abonner gerne her på kanalen for at se mine ugentlige videoer. Og læs mere ind på aspartam.dk. Vi ses i den næste video.